I en tid, hvor der er fokus på børn og unges trivsel og vores fælles folkeskole, inviterer Tænketank Danmark den fælles skole til dialog på tværs af fag, professioner, forvaltninger og politiske niveauer. Målet med denne film er at starte en dialog om, hvordan vi sammen styrker pædagogikken i skolen. Vi ønsker, at alle, der arbejder med børn og unge i den fælles skole og i deres frie tid, vil finde inspiration til at deltage i debatten. Hvad skal kommunale ledere tænke på fremover, politisk og forvaltningsmæssigt? politikere på lokal niveau skal være meget opmærksomme på, hvad det er, de egentlig ønsker udmyndet i forhold til de folkeskoler, som er i vores kommunale områder. Noget af det, som, som, som kan spænde benen, det er jo, hvis forvaltningen har en, går en vej, og, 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 politikerne måske i virkeligheden kommer til at gå en anden vej, altså hvor det ikke er, hvor det ikke er Så skal man være nysgerrig på, hvad er det, der sker? Altså, såvel som en skoleleder skal signalere ud, at det her er et fælles opgave. Vi forventer, at lærer og pædagoger arbejder sammen, og fordi det er det samme børn. Selvfølgelig skal skolen lykkes med at kunne sende nogle elever videre i nogle ungdomsuddannelser og på sigt bidrage til et arbejdsmarked. Men de har også en, en stor interesse i at sikre, at de medborgere, de så er med til at, at uddanne eller udvikle at de i virkeligheden har nogle gode oplevelser, gør sig nogle gode erfaringer med at være i større fællesskaber, som også er lærende fællesskaber. Og det kunne man jo som sådan godt oversætte skolens praksis til, at det er at indgå i nogle lærende fællesskaber, og det er der, hvor vi øver børnene i at deltage forpligtende. Jeg er sikker på, at de fagprofessionelle, som arbejder i skolen, er gode til det arbejde, de, de udfører og de skal have mulighed for at kunne udvikle på det. Men det kræver selvfølgelig også ressourcer. Ressourcer er altid kedeligt at snakke om. Men jeg tænker, at vi som fagprofessionelle skal prøve at forandre strukturen i den måde, vi tænker skole på i hverdagen. Og så prøve at, på en eller anden måde at være smarter og not harder. Vi taler jo om, at alting accelererer lige nu. Der er mere fart på, end der nogensinde har været. Og den acceleration kræver jo også, at man er villig til at kigge ind i, hvad kan vi gøre for Enten hvis det er det, man vælger at følge med den, eller at bremse den op, hvilket jo nok vil være min, er mit bedste råd, at vi bremser lidt op. Ikke? Så, så vi er jo nødt til at gå ind og se på, hvad der sker i samfundet som et hele. Men så skal vi jo selvfølgelig inddrage alt al personale, som nu er på skolen og i alle andre institutioner, inddrage og lave den her samtale om, hvad der skal ske, og ikke holde fast i alt det, som vi gjorde for mange år siden, fordi sådan er verden bare ikke længere. Den er ikke som for mange år siden. Du kan læse mere på tænketankdanmark.dk.